velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det her er første video i 2024. Og jeg tænkte egentlig bare lige, at jeg vil lave en lille live-update, fordi at der er sket virkelig meget sidste år, og sådan, vi er gået ind i et nyt år, så jeg tænkte bare, at det var lidt hyggeligt. Tag dig en kop te eller en kop kakao, rydde lidt op på dit værelse, lav et eller andet, og så bare lyt, fordi det her bliver bare en snakkevideo. For det første, så glæder jeg mig mega meget til 2024. Jeg sad og tænkte, om jeg skulle lave et sådan nytårsforsæt eller sådan noget i år, men det havde jeg egentlig ikke så meget lyst til. Jeg finder det lidt forskelligt. Der er nogle år, hvor jeg virkelig er motiveret for at lave nytårsforsæt, og så er der andre, hvor jeg sådan, lad os bare sådan se, hvad året bringer. Fordi nytårsforsæt kan virkelig også være lidt toxic nogle gange. I hvert fald for mig. Men jeg har lavet en liste med mål, jeg gerne vil opnå på sociale medier. Det gør jeg hvert år. I hvert fald også forrige år og året før det. Så ja, okay, lad mig lige finde, hvad jeg har skrevet ned på den. I år var det her min urealistiske mål for 2023. Det var at få 65.000 følgere på TikTok. Det ramte jeg ikke. Men det var også sådan en, det var højt sat. Lige nu har jeg 56.000 følgere på TikTok. Så jeg ramte den ikke helt, men 65, 56. Ej, okay, der er 10.000, 9.000 fra. Jeg håber, jeg rammer det i år i hvert fald. Og så havde jeg også et mål, der hed 4.500 følgere på Instagram. Og lad os lige se, hvad den endte på i år. Lige nu har jeg 7.116. Jeg ved ikke, om I kunne se det, men ja. Så det er noget langt over, så det var mega fedt. Ej, det er jeg virkelig, virkelig glad for. For jeg synes, Instagram er et mega svært, sådan der social media. Virkelig prøvet op mit Instagram, fordi jeg gerne vil blive god til Instagram. Okay, og lad os lige finde dem, jeg har lavet for i år. Så jeg har lavet den her urealistiske mål for 2024. Og det første urealistiske mål, eller sådan, som vil være drømmen og ramme, er 10.000 følgere på Instagram. Det synes jeg bare vil være mega sejt. Og så 70.000 på TikTok, og så ramme 1.500 subs på YouTube. Ja, det var sådan lidt sådan mere karrieremæssigt. Jeg er så taknemmelig for alle dem, der følger med, og det ved I godt. Jeg elsker jer så meget. Altså sådan, det betyder så meget for mig. Så ja, og jeg synes, det er så sjovt at lave, så ligegyldigt hvad, om jeg opnår nogle af de her mål, eller om jeg slet ikke gør, eller om jeg mister følgere, så bliver jeg ved med at lave content på sociale medier, fordi jeg elsker det jo. Så ja, det var lidt min life update på sådan det arbejdsmæssige og sådan sociale medier og sådan noget, så det går bare mega fedt, synes jeg. Jeg elsker det, elsker, elsker, elsker det. Og noget andet spændende er jo, at jeg har fået en kæreste. Jeg er blevet kærester med Mango, som I måske har set, men jeg har postet ret meget med ham sådan der på sociale medier, også nu efter, at vi sådan har offentliggjort, at vi var kærester. Altså, jeg er så glad. Jeg er så glad. Jeg har aldrig nogensinde mødt et menneske, der matcher min energi så godt. Og så havde jeg bare virkelig undervurderet det at have fælles interesser. Jeg har aldrig nogensinde haft en kæreste, som jeg havde sådan fælles interesser med. Altså sådan aldrig ses med en fyr, hvor vi godt kunne lide de samme ting-agtigt. Og det har jeg virkelig undervurderet. Jeg var sådan der, modsætninger mødes. Vi behøver ikke at være ens. Men wow, hvor har jeg fundet ud af, hvor er det rart at være ens på mange punkter også. Altså sådan, vi elsker at være sådan kreative og male og tegne, og han producerer musik, og jeg elsker at danse, så hele sådan det der musik og kunstneriske, og elsker at lave content og videoer på sociale medier, og synes det er mega sjovt at være med, og det synes jeg bare er så fedt. Altså det gør mig så glad. Og så er vi virkelig enige sådan politisk og sådan noget. Altså han siger også, at han er feminist, og det er jeg jo også, og sådan, altså jeg har heller aldrig været sammen med en, som jeg var enig politisk med, og det tror jeg virkelig også, jeg havde sådan undervurderet. Det synes jeg bare mega fedt, fordi det er rart, at vi har så mange af de samme værdier. Men jeg skal også lige vende mig til at have en kæreste igen. Jeg føler sådan, jeg er virkelig usikker omkring mange ting, eller sådan, om jeg er en god nok kæreste, fordi at jeg synes jo bare, han er det dejligste i hele verden, og jeg vil gerne give ham hele verden, hvis jeg kunne. Jeg under ham virkelig hele verden, og jeg føler bare, wow, det er svært det der med at elske et menneske så højt, at jeg har lyst til, at de bare er glade hele tiden, og hvis jeg så kommer til at træde lidt ved siden af, som alle mennesker jo gør, altså sådan, når jeg kommer til at gøre ham lidt ked af det, eller sådan, så gør det bare mig så ked af det, fordi at jeg vil bare gerne have, at han er glad hele tiden. Men det ved jeg jo godt, at ingen mennesker er. Det er sådan en urealistisk verden, der ikke findes, hvor alle er glade. Altså, alle har gode og dårlige dage, og det har han jo selvfølgelig også. Men det er bare lidt hårdt det der med, at hans følelser og hans humør også påvirker mig så meget nu, fordi at jeg holder så meget af ham. Det kan jeg mærke, det skal jeg virkelig sådan vende mig til, eller lære sådan lidt bedre at håndtere, fordi wow, hvis han har en dårlig dag, ikke, så er hele min dag også bare dårlig. Altså det er som om, hvis han føler noget, så føler jeg det også, ikke, fordi at jeg bare gerne vil have, at han er glad. Og det er han heldigvis rigtig meget af tiden, ikke? Men sådan, jeg tror godt, I forstår, hvad jeg mener. Når man elsker et menneske, så vil man bare rigtig gerne gøre dem glade og gøre alt, hvad man kan for, at de er glade og lykkelige, og især sammen med en selv. Han prioriterer mig så meget. Altså, jeg har aldrig været sammen med en fyr før, der prioriterer mig så meget, som han gør. Altså, det er en helt ny verden for mig. Altså, det er fantastisk. Det går rigtig, rigtig godt med mit kærlighedsliv lige nu, så det er en rigtig god start på 2024, og så må vi se, om det fortsætter. Fordi da vi startede 2023, troede jeg aldrig, jeg ville få en kæreste. Altså, jeg troede aldrig, jeg ville få en kæreste. Jeg var sådan der, it's not for me, no thank you, no boy gonna mess with me. Jeg havde virkelig sådan strong independent woman energy. Og så kom vi i slutningen af året, og så var jeg bare sådan der,
jeg er så forelsket. Ja. Så nu starter vi 2024 forelsket, og jeg håber da, at det fortsætter sådan. Et andet punkt, der fylder meget i mit liv lige nu, er studie. Jeg læser jo til lærer på Københavns Professionshøjskole, og jeg synes, det er lidt svært at sådan skulle studere igen, fordi at sociale medier og mit arbejde her tager også bare sindssygt meget af min tid, og sådan events og møder og alt muligt, jeg gerne vil til, og jeg kan ligesom ikke nå det hele på én gang, fordi min undervisning i sådan skolen ligger jo i dagstimerne, hvor møder og sådan nogle ting jo også gør, plus at jeg er mega afhængig af sollyset til at filme godt content, og sådan, det er jo også i dagstimerne, at der er bedst lys. Især her i vinterperioden har det været så svært, fordi at der ikke har været noget lys. Ja, det synes jeg virkelig har været en kæmpe udfordring at få de to ting til at balancere og gå op i en højere enhed, eller hvad man siger. Så jeg har også overvejet, om jeg skulle læse online i stedet for, fordi lige nu har jeg det sådan med fysisk fremmøde, hvor man sidder, som om man går i folkeskole eller gymnasie eller sådan, hvor man sidder i en klasse. Men man kan også læse det på nettet, og det tror jeg måske godt, jeg kunne overveje at skifte til, fordi at jeg tror, at det ville passe lidt bedre sammen med mit sådan arbejdsliv og sådan noget. At jeg lidt mere selv kunne bestemme over min tid og hvornår jeg ville gå i skole. Så det fylder ret meget lige nu omkring mit studie, at jeg lige skal finde ud af, hvordan jeg sådan gerne vil balancere det. Fordi jeg synes ikke, det er særlig sjovt lige nu. Jeg synes virkelig, det er svært at finde ud af, hvad jeg skal prioritere, fordi jeg gerne vil have tid til det hele. Og jeg bliver nødt til enten at skære rigtig, rigtig mange ting fra, eller bare prioritere anderledes i hvert fald. Jeg bliver i hvert fald nødt til at gøre en ændring, fordi det, der er lige nu, det fungerer ikke særlig godt. Det er ikke nogen hemmelighed, at det, jeg allerhelst vil af mine sociale medier, det er at lave content og filme og være kreativ. Men jeg vil også gerne have noget at falde tilbage på, hvis nu en eller anden dag, at der er ingen, der har lyst til at følge med i mit liv mere, eller i alle sammen lige pludselig synes, jeg er irriterende. Et eller andet, man ved ikke, hvad der kan ske, vel? Og så vil jeg jo gerne have noget at falde tilbage på, men det er også bare lang tid. Altså at læse til lærer tager 4 år, ikke? Og det er lang tid, føler jeg, at læse 4 år på noget, du ikke engang ved, om du vil bruge til noget, bare for at have det på papiret og falde tilbage på. Også fordi, hvis du fokuserer så meget på din plan B, så er det som om, så kan jeg ikke give den 110% på min plan A, fordi jeg bliver nødt til at prioritere plan B også højt. Giver det mening, hvor plan A jo er mine sociale medier, og plan B er min læreruddannelse. Det synes jeg er et mega dilemma. Generelt synes jeg, at uddannelse og sådan noget kan være mega svært, og jeg har haft så svært ved at finde ud af, hvad jeg overhovedet vil læse, om jeg vil læse noget forfærdeligt uoverskueligt og et kæmpe kaos op i mit hoved. Wow, hvor har jeg brugt lang tid på at overveje, hvad der er bedst for mig selv, og hvad jeg selv føler er det rigtige, og hvad jeg tror andre mennesker synes er det rigtige for mig, fordi at sådan, jeg er ikke i tvivl om, mine forældre, de helst vil have, at jeg får en almindelig uddannelse og ikke lever af at være influencer, men sådan, jeg kan også godt mærke i mit hjerte, at jeg er så passioneret for at snakke med jer og lave content, at det også er en svær balance at finde, fordi jeg nok bare er lidt people pleaser, og jeg gerne bare vil have alle glade omkring mig også, ikke? Og så glemmer jeg lidt at lytte til sådan, hvad mit hjerte fortæller mig, fordi når jeg sidder her og snakker med jer om det, så er jeg slet ikke i tvivl om, hvad jeg helst vil. Jeg vil allerhelst mine sociale medier, jeg vil allerhelst bruge al min tid på det her. Ej, jeg elsker det så meget, helt ind i hjertekuglen. Altså, det gør mig så glad. Men ja, det er også bare en så usikker branche at være i. Jeg synes, det er svært. Jeg skal nok keep you updated, hvis der kommer nogle opdateringer, selvfølgelig. Og så noget andet stort, der sker i mit liv lige nu, eller sådan, det er ikke mit liv, eller jo, det er det. Det er fordi min søster, hun er rejst på sin sådan store sabbatårsrejse, og det er jo teknisk set hende, der sker noget vildt for. Men det er lidt mærkeligt, fordi jeg er virkelig tæt med min søster, og det der med, at hun ikke er sammen med mig 24-7, eller sådan, at hun er så langt væk. Hun er rejst til Mellemamerika i dag, hvor hun skal rejse rundt i sådan noget 2,5 måneder, og jeg synes bare, det er så meget lettere at være den, der rejser, end den, der bliver herhjemme. Jeg har jo selv boet i Afrika i sådan der flere måneder, og i Costa Rica, og sådan rejst en masse, men jeg synes, det er meget lettere at være den, der tager væk og vide, at man skal opleve en masse nye spændende ting, end bare sidde herhjemme i Danmark og lidt bare vente på, at de kommer hjem og til at høre om alle deres oplevelser. Altså, jeg får så meget rejsefiber også. Altså, sådan, jeg har lyst til at droppe ud af mit studie og bare rejse og være sådan der, hej hej, ses, det var det løsningen blev på alle mine problemer, jeg skal bare rejse. Og det ved jeg jo godt ikke er løsningen på alle mine problemer, men wow, hvor har jeg lyst til det, altså. Jeg føler lidt det på samme måde, jeg havde det, dengang hun skulle på efterskole, hvor jeg var sådan der, wow, nu skal hun være væk fra mig et helt år. Det er bare mærkeligt det der, når man skal vende sig til, at ens hverdag er på en anden måde. Ej, jeg blev lyset ikke lidt mærkeligt på kameraet nu? Kom så, lys. Fokusere. Er der været lidt Elsa-agtig? Ej, apropos Elsa, skal vi lige sige hej til hende. Jeg føler, at Elsa hun rigtig tit er med på enten mine vlogs eller mine TikToks, fordi jeg sover jo med min Elsa-bamse hver nat. Den har jeg faktisk fået af min lille søster. Men lad os lige sige hej til den. Åh, Elsa. Jeg føler aldrig, at man bliver for gammel til at sove med en sovebamse. Og hvis folk siger, at man bliver for gammel, så... Okay, jeg er ligeglad. Jeg sover med Elsa hver nat. Altså sådan, jeg synes, det er hyggeligt, okay? Så Elsa, ja, hun er
my favorite Disney princess. Det var lige sådan en side-fact om mig, eller hvad det hedder. Nu føler jeg også bare, at jeg har snakket mega længe om alt muligt mærkeligt, men jeg synes, det var meget hyggeligt lige at lave en update og lige tjekke ind med jer og sådan fortælle, hvad der sker. fortælle, hvad der sker i mit liv. Og ja, jeg synes bare altid, det er dejligt at dele nogle af mine tanker med jer. Så hvis I har fulgt med helt til nu, så lav den her smiley nede i kommentarfeltet, fordi så ved jeg, at I har set med, og jeg synes, det er også meget hyggeligt, når der er snakkevideoer. Og jeg håber bare, at I får en fantastisk dag. Tusind tak for dig, og husk at passe rigtig godt på dig selv. Dig, der sidder til den her video, pas godt på dig selv og sig til dig selv, du gør det rigtig godt. Og jeg er sikker på, at 2024 bliver et fantastisk år. Der skal nok også være nogle nedture, men der kommer helt sikkert også til at være nogle opture. Hej venner!